Altså, jeg startede med at lave musik for rigtig lang tid siden. Det er 10 år siden, jeg var... Ja, det er faktisk mere end til. Det er 12 år siden nu, da jeg var 13. Og jeg bare startede med at gerne ville lave Daft Punk musik. Fordi jeg hørte Daft Punk og synes, de var sygt sprøde. Jeg vidste ikke, hvordan de lavede musik. Så købte jeg mig. Jeg sparede op i rigtig lang tid, indtil jeg havde råd til at købe mig det, der hedder en Lemur. Som sådan en touchscreen controller. Så troede jeg ligesom, at når man havde købt den, så kunne man lyde ligesom Daft Punk. Men det eneste, man kunne bare trykke på nogle knapper, og så trykkede de på nogle andre knapper ind i computeren. Så det var lidt sådan... Det var lidt med, at så begyndte hele rejsen derfra. Så prøvede jeg sådan at lave det her house-musik hele tiden, men fordi jeg altid havde lyttet til rigtig meget hip-hop, så endte alt det, jeg lavede altid med at lyde som et rap-beat. Ja, det var sådan alt, hvad jeg hele tiden kom til at lave. Det fungerede aldrig rigtigt på nogle andre måder end som sådan et rap beat. Og så, ja, sådan en masse år senere, så gik jeg i gymnasiet, og så begyndte mig og nogle af mine venner så bare at rappe på nogle af de her beats. Og så sidenhen har jeg sådan bare raffineret det. Og hvad der startede med at være sådan kun for sjov, er gået over til, at det ikke i hvert fald kun er for sjov længere. Men det er i hvert fald stadig sjovt at lave. Hvis det ikke er sjovt at lave, så gider jeg ikke lave det. Det begynder jeg simpelthen at kede mig for meget med. Det er meget vigtigt for mig sådan, i alt, hvad jeg laver, at jeg skal have det sjovt med det, fordi ellers så kommer det til at føles som et arbejde. Ikke at man ikke kan sådan... Man kan godt tage ting alvorligt, som om det er et arbejde, men stadigvæk, hvor man har det sjovt med det. I hvert fald det, der inspirerer mig mest, i hvert fald når jeg er i sådan, hvis jeg er i sådan en periode, hvor jeg har totalt sådan writer's block, eller hvad man siger, det er altid... hvor jeg hører et eller andet stykke musik, som får mig til at få det sådan helt sindssygt fedt. Altså der er ikke rigtig noget, der kan få sådan en stærkere reaktion på mig end musik. Det lyder fucking corny, men hver gang jeg lige falder over et eller andet nyt, det kan være sådan hvad som helst. Altså det jeg har mest optog lige på tiden er sådan en eller anden gammel Bruce Springsteen-plade. Altså, jeg hører ikke engang sådan noget fucking rock. men sådan vækker bare så meget i mig, at så får jeg den her følelse af sådan shit, hvis der er et eller andet, som andre har skabt, som kan sådan få mig til at føle sådan her, så vil jeg gerne have lov at give et eller andet tilbage. Og det er så derfor, jeg lavede en sang, der hedder Stik den klump op i røven. Ej, men det er virkelig, altså det der inspirerer mig mest, er bare at mærke noget. Og hvis det musik, jeg selv laver, hvis jeg selv kan mærke det, så ved jeg, at jeg har fat i et eller andet. Den opstår sådan, der kommer bare det her øjeblik. Det er alle, der laver musik, og alle, der laver noget kreativt, kender godt den der følelse af, lige pludselig, når man bare kan mærke, at sådan, man sidder bare med et eller andet, som fungerer. Altså, hvis jeg sidder og laver et beat, så lige pludselig, så sådan, den her følelse af, at det begynder at lave sig selv, den kommer. Så ved jeg, at det er sådan, ja, så ved jeg, at den er der. Det er en sygt fed følelse. Alle de bedste studiesessions, jeg har haft med nogle af alle de bedste numre, jeg har lavet, de er alle sammen blevet til, hvor man ikke rigtig har lagt mærke til det. Det er lidt som om, at sådan den der del af mit hoved, som sådan aktivt siger, sådan, nu skal du lave det her, lave det her, den sådan bare slukker, og så begynder det hele at lave sig selv, og så sidder man bare tilbage 3 timer senere og tænker sådan, hvor fuck skete der lige? Hvordan er sådan det her kommet? Nej, ikke, der er ikke rigtig nogen konkrete ritualer, som jeg skal have, fordi at det er meget vigtigt for mig, at der ikke er sådan en opskrift til, hvordan jeg laver musik. Jeg er sådan, altså jeg har haft så mange forskellige setups igennem tiden. Jeg har haft 3 forskellige lydstudier, og har lavet musik ud over de lydstudier, sådan pretty much hvorhen jeg har været. For mig så handler det ikke om, at man skal have en eller anden sådan fremgangsmåde, eller sige sådan, at jeg skal starte med det her, eller jeg skal have det på den her måde, eller jeg skal drikke den her sodavand, eller whatever fucking folk de laver. For mig så handler det mere om, at jeg kan lave musik, sådan hvor end jeg er, og i hvilke de omstændigheder jeg er, og så gøre det på sådan en ordentlig, autentisk måde. Jeg lavede sådan, ja, forrige sommer, der lavede jeg sådan 5-6 beats sammen med Victor, åndssvag Victor, hvor vi bare sad i hans sofa, og så lavede vi dem på min MacBook, bare på en indbygget højtaler. Og så lavede jeg melodierne, og så gav jeg bare computeren videre til ham. Så sagde sådan, skal du lave trommerne? Og
Og det kom der bare nogle meget federe ting ud af, end hvis man ligesom sætter sig ned og prøver at gå igennem det på sådan en måde, en eller anden ritualagtig måde, vil jeg sige. Så sådan, der er ikke rigtig, altså det er den eneste forudsætning, der er for, at jeg sådan, at jeg gider at lave musik, det er, at jeg skal føle, at sådan, at jeg er i stemningen til det. Jeg kan ikke rigtig tvinge det ud, hvis følelsen ikke rigtig er der. Og det er bare noget, som man bliver nødt til sådan at arbejde med. Fordi man kan ikke altid sådan, altså som sådan, især når man starter ud med at lave musik, og man sidder og venter på det der, sådan, nu skal jeg bare vente på, hvornår inspirationen kommer, så bliver man også lidt fucked, fordi den kommer ikke altid. Så nogle gange er man nødt til sådan at komme lidt op på hesten, men ja, det er meget griner. Nogle dage vågner jeg op, og så kan jeg, og nogle dage vågner jeg op, og så kan jeg ikke. Det er sådan det eneste ritual der for mig, det er, om jeg kan føle den, sådan, om der kommer noget godt ud af det. Det er meget fucked. Som regel så kan jeg høre det op i mit hoved. Det er i hvert fald nogle af de fedeste ting. Det er, hvor jeg ligesom sådan, hvor jeg bare ligesom allerede kan mærke, at musikken er der, og så skal jeg bare lige have den sådan fået ud igennem min computer. Altså det kan være, hvis jeg vågner sådan en dag, og har totalt tømmermænd, og så har jeg sådan en eller anden følelse, eller en eller anden sådan stemning. Altså der var en gang, hvor jeg bare vågnede op på sådan en sofa på Nørrebro, og så kunne jeg høre sådan kirkeklokkerne i baggrunden, og så var det sådan en solskinsdag, og jeg havde det sådan lidt, jeg havde måske sovet sådan 3 timer, og sådan helt smadret for natten inden, men der var sådan en meget sådan peace-agtigt øjeblik der, hvor jeg ligesom følte, at jeg var nødt til sådan ligesom at lave soundtracket til, hvordan der sådan lød inde i mit hoved, så jeg kunne sådan høre det igen. Fordi det er ikke rigtig sådan, altså for mig så nogle gange, så vil jeg hellere lave et stykke musik, end at sådan tage et billede af en situation, fordi så husker jeg det bedre på den måde. Jeg har rigtig mange sådan skitser og beats og alt muligt andet på min computer, som bare sådan fungerer som sådan nærmest en dagbog, så jeg kan gå tilbage og høre det, så kan jeg tænke, det var det, jeg lavede den 17. april 2017, og så kan jeg komme ind i den der følelse igen. Jeg håber, at de bare synes, det lyder fedt. Altså det, eller ikke nødvendigvis kun, at det lyder fedt. Jeg håber, at de kan connect til det på en eller anden måde. Altså, nu har jeg jo lavet sådan, jeg har jo lavet rigtig mange numre med rap på, hvor stemningen næsten altid bare er, at man skal sådan kunne feste til det. Så håber jeg, at man kan det, men også, jeg har også lavet mange instrumentale ting, hvor der ligesom er sådan andre følelser på spil. Jeg håber i hvert fald bare ligesom, at folk ligesom godt kan mærke, at den energi, jeg prøver at sende ud, den kommer fra et eller andet sted, og prøver måske at fange den. Der føler, der er mange mennesker, der laver sådan noget musik, der prøver for hårdt på at tvinge folk til at føle en eller anden ting. Og det prøver jeg sådan virkelig at lade være med i det, jeg gør. At det skal være mere sådan bare mig, der afsender, sådan, hvordan jeg har det i øjeblikket. Og hvis der er nogen, der kan sådan opfange det, så at bruge det til whatever, det synes jeg bare er fedt. Det er meget simpelt. Jeg har altid kunne mærke sådan lige med det samme, om jeg kommer godt eller dårligt ud af det med en person. Og jeg er lidt kredsen med, hvem jeg kan lide at være sammen med, så det er ikke så godt som producer, som sådan, hvis man tager sådan en jobkasket på, fordi at jeg synes godt, det kan være lidt pres at arbejde sammen med nogen, hvis man ikke har lyst til sådan at hænge ud med dem bagefter. Men altså det vigtigste for mig, til ligesom, hvis jeg skal kunne have det godt sammen med nogen, så skal, vi skal ligesom have en eller anden, vi skal have en følelse af, at vi er her for at have det fedt sammen, først og fremmest. Vi er her ikke sammen for at skulle levere et eller andet produkt, eller at tilfredsstille en eller anden A&R, eller en eller anden manager et eller andet sted, fordi at så lige pludselig så bliver det bare sådan lidt sådan bestillingsarbejde-agtigt. De fedeste studiesessions, jeg har, det er som regel dem, hvor vi aldrig rigtig skal sådan mødes for at lave et eller andet. Hvor det er bare et eller andet, sådan, hvor vi ender med at hænge ud, og så tager vi i studiet sammen, og så det, man får lavet, det får man lavet. Det er i hvert fald sådan, jeg føler, det er meget vigtigt, at man begge to skal være indstillet på, at det, man laver, det ikke nødvendigvis skal være sådan et hit, men det skal være et eller andet stykke musik, som sådan er autentisk fra både min og den anden side. Jeg vil gerne lave de bedste beats i Danmark. Ja, det er i hvert fald sådan, det føler jeg også i forvejen, jeg gør, men jeg vil gerne have, at andre også kommer til at føle det, og så vil jeg gerne
jeg vil gerne, altså man der er den her sådan kliché, den der sådan fitness quote ting, og sådan be so good until they can't ignore you. Og jeg føler lige nu er jeg på sådan et punkt, hvor der er nogle folk, der kommer til at være rigtig sure af, at de har ignoreret mig. Så jeg føler, altså min ambitioner lige nu er bare at blive ved. Og bare lave nogle sindssygt fede beats, og putte de bedste, dem jeg fucker mest med, rapper i Danmark på dem. Og så må det blive til, hvad det bliver til. Jeg har i hvert fald ikke, jeg gider ikke rigtig lave noget for sådan at tilfredsstille andre end mig selv. Og jeg sådan føler, at min musik er efterhånden ved at være på sådan et punkt, hvor jeg ikke har så meget at være utilfreds med længere. Der er stadigvæk rigtig mange ting, jeg gerne vil opnå, og der er stadig mange ting, jeg gerne vil blive bedre til. Men jeg er sådan langt om længe ved at komme til sådan et punkt, hvor jeg godt kan sådan holde til at sidde og spille det.